Stop. Vi skal have noget stemning. Vi skal bruge nogle havfruer. Nogle frivillige, ja! Og det skal være nogle gode nogen til at bruge. For det er... Jeg har noget til. Ej, jeg troede, at selv skulle dø. Og I svømmer bare videre. I tager lige et par tag til i det der brystsvømning. Ja, så bevæger lidt fremad, så benene de også bliver varmet lidt op. Det er meget, meget fint. Ja, det er meget flot. De kalder ham sin hvide. Ja, og så tror jeg, vi skal til at lave lidt crawl nu. Der skal også lige en hyldesving på. Yeah.